Dette er en videofilm om Grønnedal og Ivigtut fra 1951 til 1991. Fortalt i billeder af beboerne, samlet og redigeret til video af Ib Hjort Silkeborg, tidligere værnepligtig på Marinestation Grønnedal. Grønnedal og Ivigtut er beliggende i den sydlige del af Sydvestgrønland, nogenlunde midt imellem Frederikshåb og Julianehåb ved Arsukfjorden. Disse to bøger beskriver de to samfund. I forordet til Arsukfjorden nævner bogens forfatter Ulrik Lukov følgende. Så det var tiden, at der blev sat noget på tryk. Et ordsprog i Grønnedal siger, mands minde er 2 år, og det har derfor været nødvendigt at søge oplysninger mange steder fra. Ulrik Lukov slutter med et håb om, at interessen er vakt, og at denne interesse vil bringe yderligere oplysninger frem i lyset. I dette lys og ved hjælp af alle former for billeder og beretninger fra tidligere grønnedalere og ivigtuttere har Ib Hjort forsøgt at videreføre Arsukfjordens idé til videomediet. Videofilmen er finansieret af kommunalbestyrelsen i Ivigtut, personificeret ved borgmester Henrik Skolemose, som forhåbentlig herved har sikret en del af områdets lokal- og kulturhistorie. Arsukfjorden er 35 km lang og har en største bredde på ca. 3 km. Fjorden hører ikke til de største fjorde i Grønland, men er dog enestående i den grønlandske natur. Men inden vi går i gang med at fortælle om de to samfund, er det vigtigt at starte med lidt historie. Ivigtut ligger cirka halvvejs inde i Arsukfjorden på den sydlige bred. Navnet betyder på grønlandsk det græsrige sted, og er blevet benyttet af grønlændere som sommerfangstplads. Der har også været nordboere i området.
Allerede fra sidste halvdel af 1700-tallet kendes de første beretninger om de hvide sten ved Iviktut. Efterhånden som bekendtskabet til de hvide sten spredte sig, blev enkelte stykker bragt til København. Det var et ukendt mineral, som fik navnet kryolit. Det er det græske ord for issten. Det lykkedes at opdage en metode til fremstilling af soda og emaljering af jernting af kryolit, og den første last blev hentet i Iviktut. I begyndelsen blev kryolitten kørt op i trillebøre, men blev senere afløst af tipvogne. Omkring 1920 opdagede man, at kryolit kunne anvendes i forbindelse med aluminiumsfremstilling, og netop flyvemaskineindustrien var i disse år under opbygning. Det store spørgsmål gennem årene var kryolitmængdens størrelse. Vanskeligheden skyldtes blandt andet, at kryolitten strakte sig ud under fjorden. Jo længere ud, jo dybere nede. Da Danmark i 1940 blev besat, mistede kryolitselskabet enhver forbindelse med Iviktut. Det blev nødvendigt at beskytte Iviktut, og derfor oprettedes et særligt politikorps af 20 tidligere Coast Guard folk ansat og aflønnet af selskabet. Kryolitten blev en meget vigtig vare i forbindelse med aluminiumsfremstilling og måtte ikke falde i tyske hænder. I 1943 var den amerikanske styrke oppe på 1200-1600 mand i området. Kryolit var blevet et meget vigtigt råstof. Man fik den idé at bygge en tunnel fra bunden til terrænniveau, ca. 500 meter. En række fordele var forbundet med denne løsning. Kryolitten kunne køres op i såkaldte dumptos, der kunne klare en last på 8 ton. Det sidste læs kryolit blev kørt op i efteråret 1962. Og lidt om minedriften, som jo foregik i åben brud. Minørerne forestod nedskydningen af kryolitten. Minøren sad i en sele, som var fastgjort oven for minen.
Med trykluftbor blev der lavet huller til sprængstoffet. Og i frokostpausen, eller efter arbejdstid, lød sirenen over hele byen som tegn på, at alle skulle søge dækning. Når minørerne var færdige, lod de sig fire ned til bunden og tog elevatoren op. Det overliggende granitlag, gråstenene, blev kørt op af minen og blandt andet anvendt til Grønnedalvejen i midten af 50'erne. Efter 1951 havde Iviktutterne en del at gøre med officererne i Grønnedal. I starten foregik dette i båd. Gæsterne sørgede selv for turen hen, mens værterne sørgede for hjemtransporten. For at arbejderne kunne få lejlighed til at komme på jagt, var der opført et antal hytter forskellige steder. Disse ture var meget påskyndede og en afveksling fra det ensformige arbejde. Der var dog også andre former for underholdning. Kirkegården er et kapitel for sig, og selv i 1991 fortæller den om Iviktut, som i dag er lukket. Selv ikke tidens tand vil kunne fjerne alle spor af den tidligere virksomhed. Det var lidt historie om Iviktut, og vi vil nu til en afveksling bevæge os ca. 5 km mod øst ad Grønnedalsvejen forbi Dronninge Dagmar til Grønnedal Marinestationen, som i dag huser Grønlands Kommando. Også når det gælder Grønnedal, vil vi starte med lidt historie. Suppleret med billeder taget af personer, som i starten fortrinsvis benyttede sort-hvide billeder og 8 mm smalfilm.
Navnet Grønnedal kan genfindes på kortene over området mere end 100 år tilbage. Som det ses på dette amerikanske kort fra 1942, revideret 1947, er det forsynet med grønlandske og danske og amerikanske navne og højdekoder i fod. Dalen, som har fået navnet, strækker sig op mellem de to fjelde, i daglig tale kaldet Bratten og Rybefjeld. Midt i dalen løber Bryggerens Elv, der har sit udspring ved Langesø. Dalen er meget frodig, så det kan ikke undre nogen, at den har fået navnet Grønnedal, og at også nordboeren i sin tid havde taget området i brug. Ved foden af dalen ligger flådestation Grønnedal, overtaget af søværnet i 1951, efter amerikanerne og senere udbygget. Det er tidligere antydet, at Amerikas interesse udelukkende skyldtes kryolitforekomsten ved Iviktut. Denne påstand er ikke rigtig, selvom kryolit var vigtig. Flådestationen var placeret i Arsufjorden ud fra et strategisk synspunkt. Hunajebugten var den bedste ankerplads i Sydvestgrønland. De amerikanske styrker ville få brug for et område, hvorfra deres forsyninger kunne fordeles. Og oprettelsen af en base i fjorden var naturligt til tankområdet forsyninger og mindre reparationer, levering af forsyninger til fly og skibe og en radiostation. De fleste af husene blev opført i tyndehuskonstruktioner.
Perioden under krigen forløb for Grønnedals vedkommende stille og roligt. Der var ingen fjendtlige angreb. Den 1. august 1951 oprettedes Grønlands kommando med kontradmiral Kjølsen som første chef. Billederne her viser, da de danske marinesoldater overtog marinestationen fra amerikanerne, og vi ser, hvordan de holdt eksercits på agterdækket af fregatten Niels Ebbesen på vejen over Atlanten. Efter overtagelsen går amerikanerne ombord i et marinefartøj og forlader Green Valley. Da Danmark overtog Grønnedal, forestod et kæmpe arbejde. Amerikanerne havde i sin tid bygget stationen for en periode på 5 år. Hvordan de i starten kunne vide, at krigen varede i 5 år, lader vi ligge. Men den var utroligt nedslidt. Tekniske anlæg kunne godt renoveres, men problemerne var, at reservedelene skulle købes i Amerika, og i det lange løb ville det blive dyrt. Man valgte at skifte til dansk standard. Husene var med få undtagelser saneringsmodne, og der forestod et kæmpe arbejde. Dette var den historiske start på Grønnedal. Herefter lader vi billederne fortælle om livet i de to samfund, hvor end ikke en lille iskrakkemut er noget uløseligt problem, når man skal have vinterens olie. Arbejdet fortsætter i Iviktut en lille tid endnu. Dette historiske afsnit slutter vi med gamle billeder fra og omkring minen i Iviktut, på forskellige tider af året og fra forskellige årstal. Mange af billederne er ikke af bedste kvalitet, og mange har taget skade af at være opbevaret i så mange år, men de fortæller en historie, og det har været det vigtigste element, og er nu forhåbentlig sikret for eftertiden. I begyndelsen af 1950'erne kom næsten alt til Arsukfjorden med skib, og det kunne være længe undervejs. På den tid var der ikke noget, der hed dag-til-dag levering. Efterhånden vandt flyvningen på Grønland frem,
og fra de gode gamle Catalina-fly gik man over til Hercules-flyene og landede enten i Narsarsuaq eller i Sønderstrømfjord. Derfra blev man så fløjet til sit bestemmelsessted med Grønlandsflys helikoptere og måske det sidste stykke med båd. Amerikanerne hjalp med levering af post, som det ses af dette gamle klip fra en 8 mm smalfilm. Julius Thomsen leverer her de nødvendige nye maskiner og fødevarer. Der var efterladt en del frysevarer fra amerikanernes tid, men smagen var ens, hvad enten det skulle være gris eller oksekød. Lugten i riferen smagte umiskendelig igennem alt. Det var altid en stor oplevelse at få Catalina-besøg i Arsufjorden. De mange billeder fra tidligere grønnedalere viser, at det har været et tilløbsstykke og en afveksling i det daglige arbejde. Men det var også et flot syn, når de store, tunge fugle landede og rullede op på flyrampen. Det var selvfølgelig spændende for et nyt hold at blive sendt til Grønland. Hvad var det, man skulle op til? De cirka 8-10 dage ombord på Dronningen eller Disco, som var de mest anvendte grønlandsfarer, blev brugt til afslapning, musik, at lade skægget gro, eller lade sig klippe som indianer for en kasse øl. Eller lade tankerne gå tilbage til det København, som nu var lagt agter, og som man ikke fik at se de næste cirka 9 måneder, mindst. Nå, men det var spændende at kunne se fremad og hygge sig ombord og nyde, at der endnu var damer at danse med. De fleste var klar over, at damer ville blive en mangelvare på Grønland. Så træbenet blev rørt. Nogle landkrabber har nok undret sig over, hvorfor bordene var forsynet med så høje kanter. Men Atlanten opfører sig ikke altid som en skovsø. Det er nærmere en undtagelse. Så slingerribbene var nødvendige. Catalina på rampen
og mange lignet op til en speciel modtagelse. Mens vi venter, en mindre behagelig oplysning om disse stabile fly. En mindeplade, som taler for sig selv. To Catalinaer på rampen har været et særsyn, men det må have været et fint besøg, som de deltagende ville kunne fortælle meget om. Vi sætter fantasien i gang og forestiller os hver især en historie. Fjorden var ikke altid egnet som landingsbane for Catalinaerne. Vinteren kunne være hård, og fjorden frosse til. Men de gode røde skibe klarede selv ret kraftig is, og de nødvendige forsyninger nåede frem. Stødt står den danske sømand. Når fjorden helt var frosset til, var det rart, at Catalinaerne også kunne kaste forsyninger ned på den gamle fodboldbane. Når posten var fordelt på banjerne, var der ro. Og hvis der var en radiohilsen hjemmefra, gik tankerne til Danmark. Det var ikke kun Catalinaer, som kunne finde Grønnedal i Arsufjorden. Dette må være et meget lille selskab, som aflægger visit. Når nogen kommer, er der også nogen, som forlader Grønnedal, og vi overværer her en afskedsceremoni i slutningen af 50'erne. Måske. Den 1. august 1951 blev Grønlandskommando oprettet, og den 5. september samme år flyttede den ind i den tidligere US-base Grønnedal. Da flådestationen blev overtaget fra amerikanerne, fulgte der en enkelt grammofonplade med, nemlig Blueberry Hill med Fats Domino. Og denne melodi er siden blevet spillet hver dag flere gange, fortæller Ib Hjort i Silkeborg. Og han vil gerne kalde minder frem hos sig selv og andre grønnedalere fra deres soldatertid der. To Catalinaer, et særsyn på rampen, og dette er vel nok lige så ualmindeligt. To helikoptere, som elegant forsvinder ud af Arsufjorden. Vi skal endnu en gang se en Catalina lande og lette fra Grønnedal. Det forlyder, at dette skete sidste gang i 1970. Men her er vi med i luften og får et indtryk af 11:30 med mere, og kunne jeg se lidt fra oven. Oh,
Det er ikke sådan, at vi er færdige med disse tunge humlebier, som her er faretruende i nærheden af brætten og lander i strid modvind, men kommer op og bliver tør på rampen. Fats Domino med Blueberry Hill, ønsket af Ib Hjort i Silkeborg. Og så aflægger vi et besøg i Ivigtut på en lidt utraditionel måde. Grønnedal har besøg af et amerikansk fartøj, hvor vores fotograf har fået en tur med deres helikopter, hvor Ivigtutvejen følges tur-retur. Det er et stort brud at kigge ned i. Så er vi nået frem til en periode, hvor hjemsendelse skete med Grønlands flys helikopter, og vi følger her en flok Old Bassers afsked med Grønnedal en dejlig vinterdag. Det foregik, som altid under stor festivitas, anført af det personel, som herefter var at betragte som Old Basser.
Her kommer helikopteren så igen. Denne gang ikke med et nyt hold høns, kavler, men for at hente et hold teknikere, som har efterset kommandoens antenneanlæg. Afrejsen blev dog udsat en times tid, fordi man ville vente for at se, om togen i Frederikshåb ville lette, så passagererne der kunne hentes. Men togen lettede ikke, så her letter vi og sætter kursen mod Narsarsuaq. I Grønland indretter man sig af nødvendighed efter naturens luner. Fast fartplan er ønsketænkning. Den videre tur kan så fortsætte enten med militærets Hercules-fly eller med SAS, kaldet kniv og gaffel. Men lad os som afslutning på dette transportafsnit opleve en tur med helikopter ind over indlandsisen, over fjorde og en landing i Grønnedal. I starten efter amerikanerne var der en del hunde i Grønnedal, som dog efter nogle år forsvandt. De første hold i Grønnedal havde nok at se til og planlægge og udforske med mere. Men der blev der tid til at gå på jagt, og som det fremgår, var uniformen fast udstyr selv til jagtture. Det har nok været en ubehagelig oplevelse at komme op til masser af sne og kulde. Og det har nok også været nødvendigt med små hop på stedet for at holde varmen. Efterhånden fik Grønnedal nye banjer, opført af civilarbejdere, opsendt fra Danmark. Det var elementbyggeri, bestående af cementbjælker og aluminiumsplader med flade tage, som i 1991 stadig er i brug. Her er det krøllerne, som skal sættes. Godt, at der var værnepligtige frisører i nærheden. Tønderne på havnebakken var ikke kun til pynt, men blev forsynet med stokke i toppen, brugt som vejafmærkning om vinteren, hvor sneen kunne få alt til at forsvinde. Mange danske arbejdere har i mange somre sørget for at bygge huse, kloakere med mere i Grønnedal. Og som det fremgår, blev de som drenge på ny. Også i Iviktut gik livet sin gang, og der blev stadig lastet kryolit til Øresund.
Der var også mulighed for at få rettet tænderne hos mulen, som havde alle hænderne fulde. Fra Grønnedals hjerte, som sørger for den livsnødvendige elektricitet, ser vi ud over en rolig, stille septemberfjord. Vi tager en lille fotosafari rundt på Grønnedal for at se ind i de forskellige værksteder på forskellige tidspunkter og lader billederne fortælle om livets gang. Hvis materiellet bliver kasseret af den bilsagkyndige, tages der afsked. Men derfor kan det jo godt bruges. Eller... Men det var dygtige folk, som holdt materiellet i orden. Og alle var jo afhængige af alt fungerede. Under alle forhold. Og det lettere værktøj skulle jo også kunne bruges med de bare næver. Sikkerhed frem for alt. Officerer er i dette tilfælde beskyttet af højere magter og behøver ikke hjælp. Vi fortsætter vores tur rundt i det tekniske og kommer også til Iviktut, hvor elektricitet selvfølgelig også er en livsnødvendighed, blandt andet til opvarmning. I kabyssen sørger kokkene for den daglige chow. Og den kedelige rifermad suppleres med frisk fisk, købt af grønlænderne fra Arsuk. Og der var også tid til at hygge sig med kolleger fra den franske flåde. Uden mad og drikke dur helten ikke. Fiskeriinspektionen, der vil nærmest kan betegnes som hovedopgaven i fredstid, lægger beslag på mange skibs- og flytimer. Denne opgave kræver den fortsatte patruljering af fiskeriterritoriet. I de seneste år, hvor tilstedeværelsen af mange udenlandske fiskefartøjer på de grønlandske fiskebanker har været temmelig konstant, har denne opgave været påkrævet. I en artikel om fiskeriinspektion ved Grønland i 1926 står der: Inspektionsfartøjets vigtigste opgave er at sikre overholdelsen af de gældende bestemmelser om, at de til Grønland hørende kyster og øer er lukkede for besejling af fremmede såvel som af danske skibe osv. Endvidere at yde beskyttelse af den fangst, der drives af grønlænderne. Så denne opgave løses stadig af søværnet. U
Udover disse overvågningsopgaver har Fiskeriinspektionen til opgave at forsyne fyrene med gasflasker, så man kan finde vej i det farlige farvand, samt søopmåling og søredningsopgaver. Til varetagelse af disse opgaver råder GLK over inspektionsskibe i Hvidbjørn-klassen og i Beskytteren-klassen, som har isforstærket skrog, som kan forcere op til 75 cm fast is og er konstrueret til at kunne klare en overisning på op til 275 tons. Derudover råder GLK over inspektionskuttere af Aslærk-klassen, der i modsætning til inspektionsskibene er fast stationeret i Grønland, kun afbrudt af hovedeftersyn i Danmark. Flyvevåbnets C-130 Hercules-fly er anvendt til fiskeriinspektion, men er nu erstattet af de moderne golfsteamers og helikoptere, som er en del af inspektionsskibenes udrustning. Hvis nogen ønsker at vide mere om fiskeriinspektionens opgaver, kan Per Herholdt Jensens bog om flådens inspektionskuttere anbefales. Nye fiskeriinspektionsskibe har nu afløst noget af det gamle materiel, og disse er udstyret med de mest moderne tekniske hjælpemidler. Alle, som passerer polarcirklen for første gang, skal efter gældende traditioner døbes. Og der lægges normalt ikke fingre imellem, når Dr. Und går i gang. Men når man først er døbt, kan de næste bare vente sig. På de gamle 8 mm smalfilm ser vi hundene i Grønnedal, og ser, at grønlænderne fra Asu helt fra starten var gæster på marinestationen. Så vidt vides, var det et sangkor, som underholdt personellet. I 50'erne betjente man sig af et gammelt omstillingsbord, og vi ser den gamle tømmershop på Havnebakken. I 1961 skrev admiral Kjølsen en kronik om de første 10 år i Grønnedal. Og vi ser her noget personel, som godt kunne mene om maskinfolk. Og den gamle bro over bryggerens el. Bemærk skrædderen i det gamle vaskeri tøndehus. Det var ikke hans skyld, hvis officererne havde knæ i bukserne. Det har fra starten været meget populært at lave orkestre i Grønnedal. Dette er Alexanders band, opkaldt efter den første chef for Grønnedal, Alexander Edward. Orkestret spiller her til et kostymebal i Ivigtut, hvor billederne taler for sig selv, og med al tydelighed fortæller om manglen på damer i dette udprægede mandssamfund. Senere opstod West Coast Jazz Band, som øvede sig i den gamle klub på Havnebakken, og som også blev inviteret til at underholde i Ivigtut. Tilladelsen var afhængig af, at alle havde musikinstrumenter med, og hvad gør man så, når dette er en mangelvare? Fingernemme gaster fremstillede selvfølgelig en kontrabas. Bare musikeren kan sige som en bas, var alt i orden. Også i Grønnedal kunne de det med at klæde sig ud til lejligheden. Her er den nye klub taget i brug til bankospil, og det såkaldte handbal på banjerne går fint, nok mest til ære for fotografen. Vi skal nu følge et besøg arrangeret af Forsvarets velfærdstjeneste, hvor danske skuespillere underholdt de danske marinere og fik en hyggesnak med admiral Frank P.
Der er optaget et lydbånd med en udsendelse fra Radio Grønnedal, hvor gæsterne sendte hilsner til diverse grønnedalere. Vi lader båndet, uden de obligatoriske musikønsker, danne baggrund for de næste billeder fra en garanteret underholdende revy. Og der sidder her i studiet ved siden af mig Susanne Jag. Ja, det er jo svært at sige, men jeg synes jo, det har været nogle pragtfulde drenge, og det har været en stor oplevelse, og vi har nydt at være sammen med jer og se alle jeres små dejlige ansigter. Lige ved siden af har vi Lili Holmer. Kom, ja. Lili. Dag med jer. Ja, jeg synes, det har været helt vidunderligt. Og jeg har været til sammen med en stak plader, og skal se en masse lyster. Så jeg glæder mig. Anne Birke? Ja, jeg kan kun tilslutte mig både Susanne og Lili. Og jeg tror nok, jeg har fået lov til at begynde med en plade. Så vidt jeg forstår på den her udsendelse, skal vi sende en hilsen til enkeltpersoner. Men jeg er så fræk til at sende til alle på én gang. Fornuftigt. Først i hvert fald. Og jeg vil gerne have lov til at sige, at I kan tro, vi gennemgår meget, før vi egentlig når frem til jer, som vi jo glæder os til at hilse på og være sammen med. Vi er et par stykker, som er alvorligt nervøse for at gå ind i en flyvemaskine, og I ved jo udmærket godt, at sådan en flyver er ikke noget af det mest vidunderlige, man kan sidde i. Trommeslager John Gerrill. Jeg tror, at den første, som jeg har haft personlig kontakt med heroppe, som i hvert fald som musiker, det var en næsten grydeklar gut, jeg mødte, da jeg kom ind og skulle stille instrumenter op i klubben. Og det var selvfølgelig til Ivan den Grusomme med det kølle, korte hår. Og der er hilsner fra Ulla Jessen. Ja, det er godt med dig. Jeg synes også, Ivan, han var pragtfuld. Men den første dag, vi optrådte i mandskabsklubben, der var jeg så heldig at ryge ned på skødet af en meget dejlig fyr, der sad på første række. Jeg ved desværre ikke, hvad du hedder, men jeg kyssede dig et par gange på næsen, og du prøvede at kysse igen, men det kunne ikke rigtig blive til noget. Så derfor synes jeg lige, du skal have en hilsen. House is not a home. Så Karl, nu er det mig. Det er en Birgit, der taler igen. Jeg tror alligevel, det skal være en mindre gruppe. Det bliver messegejsterne i sorte messe. I skal sørge have en hilsen. For I har gjort alt, hvad I kunne for at glæde os. Og vi siger jer tak for jeres dejlige mad. Jeg tror også, at sammen med min egen tak, så kan jeg tage pigernes med også, for de synes, at alle... I lighed med Polardåb findes en ålbasseret på Grønnedal, som sørger for, at de nye bliver dybt eller skal gå med bjørnen, hvis man har udvist manglende respekt for ålderne. På filmene fra først i 50'erne ser vi, at også dengang arrangeredes forskellige konkurrencer for Grønnedals beboere. Og det ser ud til, at det har været ret så morsomt. Og at det var for alle kan ses på disse billeder fra et optog, rimeligvis i forbindelse med fastelavnsfesten. Og at man ikke manglede humor ses på dette skilt, og lader så præsentere en rigtig super ølbasse, for udenforstående kan oplyses, at det er ham til venstre. At personellet på vaskeriet, inklusiv Ib Hjort, ikke kunne stå for at prøve de uniformer, som var sendt til rensning, er vel forståeligt. Mere fastelavn, hvor katten skal slås af tynden, og hvor alle mand, børn som voksne, kan deltage. De voksne dog nok mest som hjælpere og tilskuere.
Det ligner en rigtig vikingefest. Med skjoldmøer og mjød. Sommeren 1952 arrangerede Grønnedal en fodboldkamp mod grønlænderne fra Arsuk og sendte en båd derover for at hente spillerne. Der blev spurgt deroverfra, hvor mange tilskuere der måtte komme med, og da svaret lød, de der har lyst, blev man overrasket over at se, at næsten hele Arsuk mødte op. De betragtede det selvfølgelig som en udflugt, og for manges vedkommende var det deres første køretur i deres liv. For historiens skyld bringes her en fuldstændig liste over de admiraler, som har tjent GLK fra 1951 til 1991. At der var respekt for disse ses med al tydelighed. Som før nævnt havde Grønnedal sin egen radio, der stod for nyhederne, spillede musik, og mange menige har fået deres lyst til radiostudie her. I dag har Grønnedal også eget tv-net til alle beboelser. Samtidig havde radiopersonellet også i en periode ansvaret for, at avisen Dalposten blev redigeret, trykt og udsendt. At få post fra dem derhjemme var en begivenhed, specielt i de første 10 år, hvor regelmæssige flyvninger ikke fandtes. Det kan slet ikke beskrives i ord. Herligt. Nu kan der ringes direkte, og der er normal forbindelse til og fra Danmark ugentligt. Post hjemmefra var herligt. Og besøg var også en begivenhed, der blev gjort meget ud af. Paradetøjet blev luftet, og alle gjorde sig umage for, at gæsterne skulle føle sig velkomne. Her ses blandt andet tidligere statsminister Anker Jørgensen tale til GLK's personel. Men intet kunne måle sig med kongeligt besøg. Hans Majestæt Kong Frederik og dronning Ingrid. Frederik den 9. var jo øverste chef for marinen og blev modtaget med fuld honnør, selvom naturen viste sig fra den barske side. Disse klip er fra 1952. Ved flagbatteriet Sixtus står nogle små bronzekanoner med Christian den 7. monogram. Kanonerne tjener udelukkende til pynt, men deres historie er interessant. De blev oprindeligt foræret som gave til stater i Nordafrika, men blev returneret, da seet i Christian vendte den forkerte vej i forhold til den muhammedanske halvmåne. På flagbastionen Sixtus opførtes i 1952 en kongevarde til minde om kongeparets besøg. En kanadisk isbryder aflægger besøg, og blandt gæsterne var atomfysikeren Niels Bohr. Den kongelige familie gentog besøget i 1960 og havde denne gang hendes kongelige højhed, prinsesse Margrethe, med.
Som det ses, viste naturen sig fra den bedste side. Også andre landes flådefartøjer aflagde besøg i Grønnedal. Her ses et fransk flådefartøj i havnen. Og der saluteres fra begge sider. Hvis nogen tror, at Grønland kun er sne og is, kan de godt tro om. Sydvestgrønland er faktisk ret så frodig, selvom der ikke gror store danske bøgetræer. Og specielt om efteråret en mængde flotte, gyldne farver. Arsukfjorden er meget dyb og tager forhåbentlig ikke skade af de kasserede både maskiner, som i årenes løb er forsvundet i fjorden ud for Grønnedals losseplads Dumpen. Hvor Iviktut har gjort af sit udtjente materiel, vides ikke. Men minedriften har ifølge en radioudsendelse måske skabt problemer. Vi spurgte Henrik Egemose fra Iviktut kommunalbestyrelse, hvad kommunen vil foretage sig for at få stoppet byforureningen. Hvis der er hold i de her undersøgelser, så må vi jo nok, ja, vi må vel gøre, hvad vi via kvalificeret rådgivning kan få at vide, der kan gøres. Jeg ved slet ikke, om der kan gøres noget i sådan et tilfælde, men det mest nærliggende vil jo være at prøve at stoppe det der rent faktisk foregår, så man foretager sig noget profilaktisk fremover. Kryolitselskabet Øresund, som ejer bruget, stoppede for nogle år siden udvindingen af kryolit, fordi det ikke længere kunne betale sig, da mængderne af kryolit, altså koncentrationen i mineralerne, faldt til under 40%. Siden har man udviklet nye metoder, som er mere effektive til at få udskilt de mineraler, man vil bruge. Og derfor vil man også bryde de sidste 30.000 tons kryolit, som menes at ligge i undergrunden. Hvis man er naturelsker og holder af fred, ren luft,
og kan se det smukke i det barske, er Grønland stedet. Afstande er meget svære at bedømme i Grønland, hvor der er mulighed for at se 100 km med det blotte øje. Men der findes perioder, hvor det er bedst at opholde sig inden døre. Nemlig når en sydost og en snestorm raser. Der kan komme så meget sne, at der kan dannes laviner i Grønnedalen. Og de efterfølgende billeder, suppleret med en optagelse fra radioen om et lavineskred, beretter om en meget tragisk hændelse i Grønnedals historie. Det er netop blevet meddelt, at en lavine i morges klokken 7 ramte en indkvarteringsbygning ved Grønlands Kommando i Grønnedal. Lavinen knuste en del af bygningen, og 3 mand blev dræbt, meddeler Grønlands Kommando nu her til aften. De omkomne er den 20-årige overkonstabel Martin Thor Larsen, den 26-årige overkonstabel Knud Estrup og den 21-årige konstabel Jan Krog Mogensen. Lavinen kom fra det fjeld, der kaldes Bratten i den østlige del af Grønnedal. Lavinen kørte tværs igennem bygningens sydligste ende og ramte en anden bygning, som er forbundet med den, med en mellembygning. Begge bygninger fik revet den sydligste ende af. Lavinesikringer er nu opsat. Det var ikke første gang, som det ses på disse billeder fra 50'erne. At naturen kan være barsk, ses med al tydelighed under denne storm. Men hvor sneen, når der er faldet ro over naturen, kan være utrolig smuk. Efter vinter kommer vår, også på Grønland. Og det har jo også sin charme at høre smeltevandet fosse gennem Bryggerens Eld. Familiehusene i området vest for Bryggerens Eld blev kaldt nye boder. Men det navn kom aldrig til at hænge ved. Området blev omdøbt til Halvtolv efter en lokalitet på Holmen. Arbejderne på Holmen fik sig forhandlet til en ordning, hvor de måtte gå til frokost en halv time før andre, fordi de lå længst væk. Og det passer jo meget godt for Grønnedals Halvtolv. Sommeren kan være irriterende, når man bevæger sig udendørs, fordi der er mange myg og fluer. Men et myggenet kan afhjælpe plagen. Det er muligt at tage på ture i området uden båd, men det er mere hensigtsmæssigt med båd. Og når velfærdstjenesten stiller det nødvendige brændstof til rådighed, er det også overkommeligt rent økonomisk. Der findes mange typer både i Grønnedal, men det kan ikke anbefales at tage på langfart i gummibåd til Foxhytten. Denne hytte bærer sit navn med rette, og denne ræv kan vist ikke kaldes en vild krabat. Hvad gør man ikke for at få røde pølser?
Også på ture kan fluerne være en plage. Og har du glemt dit myggenet eller spray, kan det være en barsk oplevelse. Når den første frost har vist sig, er plagen væk indtil næste år. Denne Ivigtut-familie har valgt det rette tidspunkt på året. Enten er myggene eller fluerne ikke kommet, eller også er de døde. Det er nu det rareste at se naturen, uden at skulle se den gennem net. Når sneen har lagt sig, og fjorden er frosset til, ser det indbydende ud at tage på tur med sneskuter. I en periode var der opstillet en lift for de alpin-ski-interesserede, men ellers har det mest været langrend, som har været den foretrukne disciplin. Inden plastikskiene brugte man træski forsynet med stålkanter. Stålkanterne var nødvendige af hensyn til den isede overflade, som nogle steder kunne være farlig. Skiene var opstallet på ydersiden af det gamle orlogshjem. Skisport kan være farlig i Grønnedal. Korset her markerer, at to kanadier i tåge løb ud over brætten. Også skøjteløb dyrkes om vinteren. Der kan etableres en kunstig skøjtebane, men de mere modige kan bruge fjorden. Men der er langt til hjælp, hvis uheldet skulle være ude. I 1958 ville skæbnen, at en politikutter fra Julianehåb måtte søge nødhavn og blev lukket inde af isskruninger. Passagererne skulle til Ivigtut for at komme videre med skib til København. Inspektionskutteren Skarven blev sendt til undsætning med en redningspatrulje, og det lykkedes at redde familien, og de kom velbeholdende til Danmark. Ture på ski til indlandsisen lyder spændende. Og her følger vi en flok, som gik gennem Ika-bunden og ind til isen og retur på 3 dage. Billederne er lidt grynede på grund af alderen. Dias kan ikke tåle at blive for gamle. Men hvad, vi andre får jo også rynker. Redningspatruljer har været fast krav i Grønnedal, og der trænes i terrænet på alle tidspunkter af året. Det er rart at kunne komme til undsætning, hvis nogen har behov for hjælp. Mulighederne for jagt og fiskeri omkring og i Arsøfjorden er mange. Ræve og hare kan jages i sæsonen, og hvis man har tålmodighed og gode skydefærdigheder, kan der gøres god rybejagt.
men mange får deres lyst stillet ved fregatskydning på den gamle flyrampe. Og der er masser af fisk i fjorden og i elvene i området. Specielt ørreder og laks smager fortrinlig som røget. Normalt bruges fiskestang, men i de senere år har grønnedalere investeret i laksegarn, som giver et pænt udbytte. Dette fjeld er et af de mest fotograferede i Grønland. I det omfattende billedmateriale, som danner grundlag for denne video, findes kunai i 100 forskellige motiver. Fjeldet er 1418 meter højt, og det skulle efter sigende være en mægtig oplevelse at bestige fjeldet. Der findes flere ruter til toppen, hvor der er bygget en varte, hvor i der ligger en æske med navne på fjeldbestigerne. De tidligste er fra 1926. Vi følger her en lille flok, som prøver at nå toppen. Men vi ved ikke, om det lykkedes. Nogen klarer sig med at stille sig øverst på en fortøjningsbøje ud for Iviktu. I Iviktut kommune har der i alle årene været skolegang for familier med børn. I Grønnedal klarede man sig i starten med værnepligtige lærere, og i en periode samlede man børnene i Iviktut. I dag er der bygget en fin skole på pladsen, hvor fodboldbanen i Grønnedal lå, og her har også den kommunale administration til huse. Samtidig er der åbnet muligheder for fritidsundervisning for voksne, både boglige og mere hobbybetonede fag. Der arrangeres ture for børnene til forskellige hytter, og der holdes jævnlige konfirmationer i salen. Som nævnt er Iviktut en lukket by, og administrationen flyttede til Grønnedal i nye bygninger. Kommunalbestyrelsen består af 3 personer. Den nuværende borgmester er samtidig skoleinspektør. Derudover er ansat kommunaldirektør og kontorhjælp. I tilknytning til administrationsbygningen og skolen er opført nogle beboelser, som stilles til rådighed for kommunens gæster. Det er svært at spå om fremtiden for Iviktut Kommune og Grønlands Kommando. Vil man bibeholde kommunen, og vil grønlænderne en dag selv overtage GLK's opgave? Hvem ved? Nordlysene flammer stadig over Grønnedal og Iviktut. Lysene er nu slukket i Iviktut, men tændes åbenbart igen. De sidste oplysninger går ud på, at Iviktut til en vis grad er ved at blive et turistmål. 3 bygninger, nemlig hospitalet, jægerhytten og Humlebo, er blevet istandsat til brug for turisme. Projektet ledes af et firma, der har stor erfaring fra lignende projekter andre steder. Så det lader til, at tidligere grønnedalere og Iviktutboere nu kan tage op og bese de gamle jagtmarker, hvis økonomien tillader det.
Lysene skinner klart i Grønnedal, mens solen stille går ned bag Kunai-fjellet. Se, det her var historien om Grønnedal og Ivitu gennem 40 år.